Hej, jeg hedder Sebastian, og jeg er ny her på efterskolen. Og selvom jeg er ny, så har jeg fået en hel masse gode venner, og jeg er rigtig glad for at være startet. Folk har været så søde. Det gik jo ikke så godt på min gamle skole. Det vil jeg helst ikke snakke om. Jeg er bare så glad for at være startet et sted, hvor folk rent faktisk accepterer en på den måde, de gør her. Og jeg har fået rigtig mange gode venner. Især min gode ven Lasse. Han er fandme sjov.